efter Guds trone. Gud skabte himlen. Al pris være Gud, hvem skabte himlen og jorden og opstod mørket og lyset, men de, der er vantro, holder andre som lige med deres Gud. Hele universet var oprindeligt en stor masse, som er navngivet primær nebula. Videnskabsmænd siger, at før galakserne i universet blev dannet, himmelsk stof var oprindeligt i form af gasformigt stof. Enorme gasformige stof eller skyer var til stede før dannelsen af galakserne. Så rettede han sig mod himlen, mens det var røg. Han sagde til den og til jorden, kom. Tilblivelse, villigt eller uvilligt, de sagde, vi er gået sammen frivilligt. Så skete der Big Bang. The expansion of the universe is accelerating. Do you believe in God? Me? Creator? The universe brings with mystery. Just because you can't explain something doesn't mean you can explain it. Finding the answer has become one of the greatest quests in modern science. Just a few years ago, we were trying to measure how much the universe is slowing down over time. It makes sense, right? An explosion happened a long time ago, the Big Bang. Some believe that we are aliens. No se trata de momias, se trata de cuerpos que están íntegros, completos, que no han sido manipulados. Now the question is, you are not able to communicate with them, you are not able to talk to them, you are not able to. But you will. There's just no evidence. And this is why religions are faiths. I look for that in the universe and I don't find it. So I remain unconvinced. But if you've got some good evidence, bring it. Bring it. I 1927 ved det katolske universitet i Leuven, Georg Lemaître opdagede, at der var en eksplosion, som resulterede i dannelsen af galakser. Disse delte sig derefter for at danne stjerner, planeter, solen, månen, etc. og senere navngivet det The Big Bang. Gud sagde, ser de vantro ikke, at himlen og jorden var forenet entitet som en enhed af skabelser, og så skilte vi dem af. Den 17. september 1912, Vesto Slipper opnåede den første radiale hastighed af en spiraltog. Andromeda-galaksen, brug af det 24-tommer teleskop ved Lowell Observatory, Arizona. Han fulgte op med flere dopplerskift og skrev en række papirer, der fastslår, at store hastigheder, sædvanligvis i recession, er en generel egenskab ved spiraltoger. Disse tidlige rødforskydninger blev anerkendt som bemærkelsesværdige af Slipper og var kritiske for opdagelsen af det, der til sidst blev kaldt det ekspanderende univers. I 1915, Albert Einstein formulerede sin generelle relativitetsteori. Generel relativitetsteori er den teori, der beskriver objekters bevægelse i tilfælde, hvor tyngdekraften spiller en vigtig rolle. Selvom den generelle relativitetsteori forudsagde et ekspanderende univers, Einstein var så modstandsdygtig over for ideen om et ekspanderende univers, at han introducerede en matematisk faktor, kendt som den kosmologiske faktor, til hans ligninger for at genoprette et statisk univers. I 1917, Willem de Sitter fandt løsningen på Einsteins feltligninger, viste, at et næsten tomt univers ville udvide sig. Senere fandt han og Einstein en ekspanderende universløsning uden rumkomning. År 1922. Den russiske og sovjetiske fysiker Alexander Friedmann stammede fra den banebrydende teori om, at universet udvider sig, styret af et sæt ligninger, han udviklede kendt som Friedmann-ligningerne. Efter Big Bang Theory, Edwin Hubble opdagede endelig The Expanding Universe. År 1929. Hubble havde fuldstændig gentænkt vores plads i universet. Ikke kun var det hjemsted for millioner af andre galakser, men universet selv udvidede sig også, i modsætning til det tidligere holdt syn på et statisk univers. Hubble beviste i sidste ende, at galakser faktisk bevæger sig væk fra os. Ved at studere lyset udsendt fra forskellige galakser,
Hubble opdagede, at lyset så ud til at være forskudt mod den røde ende af spektret. Det blev tydeligt, at vores univers uafbrudt udvidede sig udad, og alle galakser indeholdt i den bevægede sig væk fra hinanden. Dette fænomen kendt som rødforskydning, en grundlæggende observation nu kendt som Hubbles lov. Ideen om et ekspanderende univers er et centralt grundlag for Big Bang-teorien. Hubbles observationer gav den tidligste indsigt i oprindelsen af vores univers. Gud sagde, det er vi, der konstruerede himlen med styrke, vi er faktisk i stand til at udvide det. Så hvordan er det muligt at nævne eksplosionen og det ekspanderende univers, når selv teleskopet ikke eksisterede? Og folk fra den tid tænker ikke engang på disse. Det er Gud, hvem sendte beskeder og tegn til senere generationer, og der er ca. 70% af massen af den interstellare medium består af enlige hydrogenatomer, det meste af resten består af heliumatomer. Gud sagde, Gud er den, der kender det usete, ikke fraværende fra ham atomets vægt i himlen, eller inde i jorden, eller hvad der er mindre end det eller større, bortset fra at det er i et klart register, hvilket også betyder, at det er muligt for noget mindre end atomet at eksistere, og moderne videnskab har opdaget nu, og han fuldendte dem som 7 himmelstrøg inden for 2 dage og inspirerede dens befaling i hver himmel, og vi prydede den nærmeste himmel med lamper og som beskyttelse. Det er bestemmelsen ad Exalted in Might, den vidne. Han sagde 7 himmel, vi aner ikke, hvor det ender. Selv videnskabsmænd siger, at hvad end vi ved eller opdager om hele kosmos er meget lidt, og vi vidste allerede før, at hvor er Gud, kursi, og hvor enormt universet er gennem dem. Himlen blev skabt før jorden, og himlen blev skabt på 2 dage af røg. Tiden i de hellige vers er anderledes end jordens tid. Nogle siger, at en dag i hellige vers er lig med 1000 år for mennesker. Nogle siger, at en dag er lig med 50.000 år. Nogle siger, at det betyder perioder, og det er uforudsigeligt, fordi det er uafklaret. Rum uden for organiserede astronomiske systemer blev tidligere antaget at være et vakuum. Astrofysikere opdagede senere tilstedeværelsen af broer af stof i det interstellare rum. Disse broer af stof kaldes plasma og består af fuldstændig ioniseret gas indeholdende lige mange frie elektroner og positive ioner. Han, der skabte himlen og jorden og alt, hvad der er imellem, tilstedeværelsen af interstellar galaktisk materiale, eller alt, hvad der er mellem himlen og jorden, er lettere at forstå nu om dage end datidens mennesker. Der er så mange riger i himlene, Lor al-Mahfuz, Sidratul Muntaha, Baitul Mamur, Ilien og Serin, hvor sjælene forlader efter døden, solen, strålingen, alle disse er over os. Gud sagde, og vi har gjort himlen til et tag, sikker og velbevogtet, dog afviser de des tegn. År 1609, den tyske forsker Johannes Kepler sagde, at planeterne ikke kun bevæger sig i elliptiske kredsløb omkring solen, de roterer også om deres akser. Gud sagde, det er ham, der skabte natten og dagen, og solen og månen, alle svømmer med, hver i sin afrundede bane. Faktisk, solen rejser gennem rummet med omkring 150 miles i sekundet, og det tager omkring 200 millioner år at fuldføre en revolution. Omkring midten af vores Mælkevejsgalakse, Gud sagde, det er ikke tilladt for solen at indhente månen, heller ikke kan natten overgå dagen, hver svømmer langs den sin egen bane. Og Gud skabte jorden. Det tog 2 dage at bygge himlen, og jorden tog 6 dage. Og sådan blev jorden og månen dannet.
Også den har troet af tidligere civilisation, at månen udsender sit eget lys, men videnskaben fortæller nu, at månens lys er reflekteret lys. Gud sagde, velsignet være han, som skabte stjernebilleder på himlen, og deri anbragte en lampe og en måne, der gav lys. Tænker du ikke på, hvordan Gud har skabt 7 himle i lag, og gjorde månen deri til et reflekteret lys, og gjorde solen til en brændende lampe? Det er ham, der gjorde solen til et skinnende lys, og månen et afledt lys, og bestemt for des faser, at du kan kende antallet af år og beretning om tid. Gud har ikke skabt dette undtagen i sandhed, han detaljerer tegnene for et folk, der kender det. Folk plejede at tro, at jorden er flad. 350 f.Kr. Aristoteles var blandt de første til at erkende, at vores planet er en rund kugle. Han observerede måneformørkelser og bemærkede, at kun en rund kugle kunne betyde en cirkulær skygge. Derefter omkring 240 f.Kr. Eratosthenes opdagede det. Hans opdagelse af, at jorden er sfærisk, var med til at lægge grunden til moderne astronomi og geografi. Så afslører Koranen, at jorden ikke ligefrem er rund, men i oval form. Gud sagde, og jorden, i øvrigt, han lavede ægformet. År 1514, en praktisk demonstration af jordens sfæricitet blev opnået af Ferdinand Magellan og Juan Sebastian Elcanos omsejling. Derefter 1597, Francis Drake var den første person, der beviste, at jorden er kugleformet, da han sejlede rundt om den, og 1697. Isaac Newton ræsonnerede, at jorden ikke kan være en perfekt sfære. Isaac Newton foreslog først, at jorden ikke var perfekt rund. I stedet foreslog han, at det var en oblate sfæroid. NASA siger i 2017, selvom vores planet er en kugle, det er ikke en perfekt sfære. Our American way of life. Isn't it grand? Peace, freedom. I 1960, Frank Drake udførte det første SETI-eksperiment i Search of Extraterrestrial Intelligence, og nu har folk opdaget fossiler af ukendte væsener og mennesker, der hævder UFO'er flere steder, og af hans tegn af himlens og jordens skabelser, og hvad han har spredt gennem dem af skabninger, og han, for at samle dem, når han vil, er kompetent. Der er liv, der eksisterer andet end jorden, der er så mange skabninger, vi ikke kender endnu, vi har ikke mødtes endnu, Gud sagde, og han skabte hestene, muldyr og æsler, som du kan ride på, og som prydet, og også han skaber det, som du endnu ikke kender, måske i himlen og på jorden, der eksisterede nogle skabninger, som vi ikke ved om dem, og vi benægter heller ikke deres eksistens. Forskere som Stephen Hawking troede, at der er andre liv end jorden, et sted i universet. Han troede klart, at aliens er sande, om det er svært at finde, men muligt. I 2017, mexicansk ufolog Jaime Maussan fandt 2 mumificerede lig af ukendte skabninger ved Nazca Lines, og i 2023, den mexicanske regering afslørede dem for verden for første gang, siger, at de er mere end 1000 år gamle. Koranen er det største mirakel, vi nogensinde har været vidne til, så hvordan kunne du benægte Guds eksistens og hans budskaber? Vi har lige diskuteret om himlen endnu, hvad med jorden? Hvad hvis disse skabninger ikke er fra den ydre verden, men de findes på jorden? Der er så mange historier og mysterier på jorden. Turde vide. Det er bare begyndelsen.